Jeg sidder her med en af årets deltagere, nemlig mig selv. Hej. Og hans band her, Soulman Group. Yes. Hvor stammer navnet Soulman Group fra? Det er faktisk Carsten og jeg, der... Ja, det er mig selv og jeg, der har fundet på det. Det er de fællesskab med de andre, men... Det var egentlig, fordi vi engang ville gerne hedde noget med Soulman, og så skulle vi oprette en intern gruppe på Facebook. Og så hed den jo Soulman Group, og så tænkte vi, hvorfor skal vi ikke bare hedde det? så hed vi Soulman Group. Det er fint. Mm-hmm. Og hvor lang tid har I været sammen? Vi spillede sammen i godt 2 år. Ja. Og Marcel, nu var du med sidste år i Grand Prix som backing for Basim. Ja. Og nu er du så med ved gruppen her. Hvordan er det pludselig at være frontmand? Det er fedt, og det er dobbelt op fedt, fordi jeg har de her mennesker med. Det er mig, og de får mig til at shine selv så meget, alle mand og sådan rundt om mig. Så det betyder meget, at jeg får lov til at stå på scenen sammen med dem. Føler du, at der er mere pres på dig så i år? Jeg ved ikke, om jeg føler, at der er mere pres på. Jeg skulle også yde en indsats sidste år, men i år der er det mig, det handler om. Ikke? Det er enten vinder, eller så vinder jeg ikke. Så det er mig, der skal kæmpe for det. Ene mand sammen med dem her. Og du stoler på, at de kan back dig op? Det ved jeg, de gør. Så der er ikke så meget det. Det er jeg ikke i tvivl om. Det er det fedeste hold at have med. Hvad med sangen? Hvordan er den blevet til? Den er blevet til i fællesskab med Bjarne og Jeanette. Jeg havde gået lidt med en idé og har skrevet noget tekst, som var langt fra det, som vi er endt med. Men jeg havde gået med en idé, og havde siddet og leget lidt med noget selv, og så kom Jeanette ned og lyttede til noget af det, og fik så koblet de to hoveder på, ikke? Og så blev det ændret fuldstændig til noget, der var dobbelt så fedt, selvfølgelig. Det kan være, at vi måske lige kan få lov til at høre noget fra sangen. En lille smagsprøve, simpelthen. Ja. Når veje krydses, så kan alting ske. Og der er mere i mennesker, end du kan se. Tag chancen, udluk verden ind. For du har intet, du kan tabe, men du har alting at vinde. Hey, hey, hey. Nu er den her sang jo på dansk. Er det en fordel eller en ulempe? Jeg ser det som en fordel, og det gør jeg i forhold til det lidt yngre publikum. Man kan sige, at den genre, vi spiller, er ikke særlig ungdomlig, tværtimod. Det er lidt de ældre, vi rammer, men i det på dansk, tror jeg, at vi også får alle de unge og børnene med på den. Så jeg ser det som en fordel. Hvad hvis nu I går hen og vinder og skal til Wien? Skal den så oversættes til engelsk, eller vil I fastholde, at det skal være på dansk? Eller tysk, måske. Nej, men jeg... Så skal den vel oversættes, tænker vi, men det kommer vi til at lege med. Det kan også være, vi laver en eller anden skæm. Det ved vi ikke. Endnu, den tager vi, hvis vi står med pokalen i morgen aften. Men du vil i hvert fald være klar til det? Det vil jeg, 100%. Jeg har været igennem den sidste år. Jeg ved, hvor stor en fest det er. Den, der nu skal afsted til Wien i år, hvis nu ikke det bliver dig selv, altså hvad kan vedkommende forvente? Vedkommende kan forvente en altså, sindssyg uge. Hele den uge, vi havde derude på Refshaløen, det var jo en fest uden lige. Det var skønne mennesker fra andre lande, der kom og havde samme passion som en selv. Og det handlede egentlig bare om at få lavet et fedt show. Altså i helheden, den der med, at alle folk er udefra, så tror man er konkurrenter og skal gå og skure til hinanden og skal være onde mod hinanden. Sådan er det jo slet ikke bag facaden. Vi hygger os med hinanden og har det sjovt og skal lave et fedt show. Og den, der så laver det fedeste show, løber simpelthen pokalen, ikke? Hvilket spørgsmål, som jeg ikke har spurgt dig om, vil du gerne stille til dig selv? Det er svært at svare. Er der en af drengene, der kan komme med noget? Altså, det kunne være noget med... Nu skal du passe på, Carsten. Nej. Det er faktisk helt seriøst, men det er mere, om mig selv ville spille med os, hvis det ikke var, fordi vi havde sådan et Grand Prix-projekt her. Men vi spiller med jer? Altså, du tænker sådan... Generelt? Nej. Det er et meget retorisk spørgsmål. Vi er et etableret band, så det er mere det, jeg vil have ud af. Det er mere, at uanset hvor vi bliver placeret hen,
så går vi ikke ud på den anden side og går hver til sit. Nej. Fordi altså, vi er et band, og det har vi været 2 år. Ja. Og vi er vant til at rejse sammen og tage på tur sammen og tage ud og spille sammen. Ikke? Så det er ikke glad andet de sidste 2 år, end at være sammen med de her skøre mennesker. Det er nærmest din familie her. Det er det. Det er en del af min familie. Ikke? Familie er det, man selv samler. Ja. Men så vil jeg gerne ønske jer held og lykke på lørdag. Tak skal du have. Tak.